Velkommen til mit værksted, der trænger til en gardinoprydning. Velkommen til. Og husk lige, at jeg forsøgte bare at lave noget med en havetraktor, ikke? What? Nej, det går så skidt, at det er lidt på. Så det er en udgift for din fader på en eller anden måde. Det er lidt trænd af. Så når Michael han kom hjem, så tænker jeg måske, at jeg godt kunne gå og ringe til ham, og så høre ham, om han har lyst til at lige kigge forbi. Og så eventuelt hjælpe din far med at lige få den til at fungere. Eventuelt give mig et bif om, hvad det eventuelt kan være. Han kan nok bedre høre, end jeg kan, da han er mekaniker i forvejen. Er han? Nej. Okay. Det er derfor, jeg står og siger det, ikke? Og så er det mega sjovt, Er det der ikke din cykel, den gule? Jo, det er min cykel, den gule. Den er bare lækker. Så prøv at lukke på. Er julen ikke gået i stykker? Jo, nej, det er ikke gået i stykker. Kan du køre på den? Nej, jeg kan ikke køre på den. Hvorfor ikke? Fordi jeg har ikke stået jul på. Ej, seriøst, Emma. Og du vil ikke sige seriøst, der er det her sammen. Hvorfor er jeg ked og træt af det? Fordi? Du kan tage den her. Ej. Jo, så kommer så vælg mælkebøller. Kom i gang. Okay, du slipper bare de røde håndtag. Stand der. Ja. Stand der. Stand der. Nej. Ja, der er to hastigheder på den. Prøv at se, om du kommer rigtigt. Det er holdt her. Ja. Prøv lige at vente. Så tager vi den forfra. Jeg er lige gået ud med min datter og noget. Hey YouTube! Brian her. Nu skal I se. Jeg har haft alt mit bøvl med den her græsslåmaskine herude, ikke også? Så nu er det sjoveste af det hele, det er, at nu har jeg lånt to græsslåmaskiner. Det er så ikke to almindelige græsslåmaskiner. Nø. Input er lige med output. Jeg ved ikke, om I har hørt det før. Men lige her uden for mit vindue. Så det er lidt sjovt et eller andet sted at kigge ud af vinduet, og så får jeg på to hyphester, der står derude og bare græsser den for vildt, og så bare sluger æder og græsser noget mere, og så sluger æder. Og det er så det, heste gør. Input lige med output. Så jeg er spændt på at se, hvor meget efterlandskab de har smidt i haven. Men i mindste min græs, det bliver slået. I går der havde jeg min kammerat til at komme og kigge på græsmaskinen. Han satte laderen til, slog en gang med nøglen, sagde, at der er ikke noget galt med den, at den skal bare have et nyt batteri. Nå. Så nu prøver jeg at lade den op, håber på, at jeg kan slå den i aften. Græsplænen. Og hvis det ikke lader sig gøre, fint, så kører det for en stund, jo. Men hvis ikke, skulle jeg have fat i et nyt batteri, så det er jo sådan set udgifterne på det lidt øv. Men så er vi så langt så godt. Det har så kun taget mig et par timer efterhånden at vlogge det her. Men det her, det er jo så det sjoveste af det hele. Det ser lidt mystisk ud, når man kommer kørende forbi en have. En villakvarters have, og så står der to hypheste og græsser. Det ser lidt sjovt ud. Nå, det var det, jeg vil vise jer. Kan I hygge jer? Der er en mere. Der er en mere. Det er den samme.